Yes, god fredag. God weekend. Klokken er 10:12. Jeg har været badet og blevet barberet. Jeg vil ud og tage mig en cola. Jeg har holdt min diæt de sidste par dage. I går har jeg kun spist... I går spiste jeg kun to tomater og en lille snaks kiks og en lille smule lakrids. Men min diæt der, det skal heller ikke udvikle sig til en spiseforstyrrelse. Jeg skal bare spise sådan nogenlunde normalt. Altså, jeg skal bare spise en bolle om morgenen og to skiver et skive ristet brød eller to om morgenen eller en bolle. Ikke om morgenen, jeg står ikke op om morgenen, men om formiddagen. Og så sådan en to skiver rugbrød. Sådan i starten af eftermiddagen. Jeg springer så aftensmaden over. Det gør jeg, fordi jeg er ikke vant til at få varm mad hver dag. Fordi jeg har altid lavet varm mad hver anden tredje dag. Det har jeg gjort, fordi jeg har ikke overskud til at stå alene hver eneste dag. Jeg skal stå og bruge over en time på det. Og lave varm mad også. Jeg har spillet, det gør jeg ikke så meget nu, men jeg har spillet computerspil i mange år. Da jeg var yngre der, så havde jeg jo så ikke tid til at stå og skal lave mad en time. Når jeg nu var gang med at spille lidt på min computer. Så det har jeg gjort i mange år. Jeg har aldrig fået varm mad sådan hver dag. Jo, det har jeg, da jeg var på unge og var på højskole og sådan noget. Men jeg har aldrig fået mad hver dag, hvor jeg selv skulle lave til mig selv. Det har jeg simpelthen ikke orket. Og også da jeg var yngre, så tror jeg nærmest, der kunne gå en, kun spise varm mad en gang om ugen eller to eller sådan noget. Ellers har jeg bare spist rugbrød og toastbrød. Et eller andet der. Eller pizza, sådan noget. Jeg kan ikke huske, hvad jeg spiste som ung. Men jeg har ikke været overvægtig før i starten af 30'erne. Jeg var sådan normalt slank, jo. Så jeg var par 30 år, jo. Eller bare sådan nogle normalvægtige der, omkring 80 kilo, tror jeg. Så efter jeg kom på førtidspension, så eksploderede min vægt jo. Så, men det er også fordi, jeg begyndte at blive meget hjemme og drikke og spise usundt og sådan noget. Men der er ikke så lang tid til, at jeg skal tabe mig nu. Jeg har ikke, som sagt, jeg har ikke været under 120 kilo i 7 år, jo. Så jeg kunne godt tænke mig bare og prøve det. Altså, jeg har besluttet mig for, at det var så torsdag den 24. jeg vejer mig her. Det er så fredag den 18. nu, tror jeg. Det er fristende at lige veje mig nu, men lad os lade være med det. Fordi jeg kommer til at spise lidt ekstra også her weekenden. Men ellers på torsdag vejer mig her. Og min YouTube-penge kommer dagen efter her. Nej, jeg kommer til at spise lidt ekstra, fordi jeg skal noget, men jeg har ikke lyst til at fortælle, hvad jeg skal, og hvem jeg skal møde med, og hvornår og sådan noget. Fordi det har jeg ikke lyst til. Det er fordi, jeg kommer til at spise lidt ekstra mad her i løbet af weekenden. Så det er derfor, jeg ikke spiste så meget i går. Jeg er blevet inviteret på mad, så jeg skal spise lidt ekstra. Men det er så september 2015. Det var før, det var sidste gang, jeg har været under 120 kilo. Det er så 7 år siden. Til september er det 7 år siden, og det var faktisk kun kort vej. Du kan se, der ligger på 123 stykker. Så kort vej var jeg lige nede under der. Og du kan se, ja, så har jeg jo helt tilbage i 2011, det er altså 11 år siden. Det er lidt over 11 år siden, der var jeg under 118. Så hvis jeg kommer ned på der, bare på de der 117-18 stykker, jamen så er det altså 10 år siden, da jeg var inde, så min vægt har nok været omkring det, da jeg flyttede ind her. Har min vægt nok været omkring de der 116-17 stykker. Jeg har så boet her, det var så 2012, det er så før jeg flyttede ind her. Jeg flyttede ind her i 2012, for 10 år siden. Oktober 2012, tror jeg.
Så jeg ligger der på omkring 118 kilo, tror jeg. Men der skal vi langt, langt, langt tilbage, før jeg er nede under 100. Altså, jeg har ikke varmet mig, der, så har jeg ikke varmet mig fra 2008. Der er nogle store huller, jo. Men der boede jeg i Lundtofte der. Så men jeg skal jo helt dernede igen, under 100. Men det gør jeg mig så ikke bare lige på få uger. Så jeg skal jo aldrig nogensinde over 120. Hvis jeg kommer under 120 nu, jamen, så skal jeg jo aldrig over det igen. Og samtidig så kommer jeg ned under 115 eller sådan noget. Nå, du ser, jeg startede med, på det video her, startede med 132, da jeg startede, så tog jeg en kilo på, så jeg var på 133. Så jeg har jo faktisk tabt mig 12 kilo. Jeg har så bare i stedet for bladret videre til næste side. Lidt for at spare lidt på pladsen, der var en side her. Så jeg lige er gået i gang med den her side her, så bladrer videre. Det er fordi, den her bog er jo 20 år gammel. Jo. Det er mine vejninger sidste 20 år. Min slankebogvægt, den er 20 år gammel, den her bog her. Der var 97 kilo for 20 år siden, så skulle jeg altså til at cykeltræne og tabe mig. Så ville jeg bare ønske, da jeg tænkte, jeg var så tænkte, hvis jeg bare havde været så langt nede der. Men det er jo det, jeg skal ned. Jeg skal jo ned under de 100 kilo. Jo. Men det er jo tabt med det, noget, jeg har haft problemer med. Altså i forhold til nu, så har jeg jo ikke, så har jeg ikke haft det rigtigt. Jeg har selvfølgelig været overvægtig. Altså hvis min normale vægt ligger omkring 80 kilo, jamen så har jeg jo været, jeg har været 15-20 kilo overvægtig der. Omkring 100 kilo. Der boede jeg i Vedbæk her, så nok så begyndte jeg at cykeltræne. Jeg cyklede fra Vedbæk til Salon Lundfort, ned langs Strandvej. Der er en cykelsti fra Vedbæk ned langs Klampenborg. Der er sådan en cykelsti langs kystbanen. Vedbæk til Skovshoved, ned til Klampenborg station. Så ned på Strandvejen, ned til Salon Lundfort. Og så hjem igen. Jeg cyklede ikke helt ind til København, da jeg boede Vedbæk. Jeg vendte om ved Salon Lundfort og så hjem igen. Cyklede jeg flere hundrede gange der. Det var sådan der, jeg begyndte at cykeltræne. Så jeg fik så også tabt mig, og så kom jeg jo helt ned under 80 på et tidspunkt. Så, men det har jeg jo lavet så på 83 der. Nej, jeg er på 79 kilo. Lige under 80 kilo. Og 2003, så det er jo 20 år siden snart. Men der var jeg altså også 34 år gammel dengang. Der var jeg jo stadig sådan en ung mand på 4,35. Og så har jeg haft et eller andet helt vildt mål, at jeg skulle under 77 kilo. Så, men lige nu, jeg har for sjov skyld lavet en video. Altså 179,6. Og jeg lige kort var jeg været på 178. Men det er nok været sådan en dag, jeg ikke har tabt mig. 178,2. Så begynder jeg, altså så skal jeg lige pludselig ned 176. Så det er altså også svært at holde sin vægt. Og så går vægten, så begynder jeg at drikke og ryge, og så går vægten jo bare helt amok og går op igen jo. Så men det har jeg jo lavet til 2004. Og så banker vægten op, så er jeg på 97 kilo 2004. Så. Men altså i forhold til nu, at det jo, hvis jeg var på 95 kilo, så har jeg jo tabt mig, ja, så er der altså en ordentlig hul. Du kan også se, der går druk og råd til 2004. Det er sådan en periode med druk, det kan man også godt se, det går bare kage i det her. Og afrevne sider, og så ryger jeg helt op på 132,7. Så den der måling der, jeg har, det er så 2006, det er så mange år siden, der var jeg helt oppe igen, der hvor jeg var, på næsten 133 kilo, så faktisk det der. Det er faktisk min højeste vægt, jeg nogensinde har målt. 133 kilo, det er det højeste, jeg nogensinde har været oppe på, tror jeg. Så jeg skal tabe mig, det gør vi, men lige første omgang lige kom under 120. kilo, og så kan jeg holde det der vægttab. Men det er noget, der kommer til at tage mange år, fordi jeg er også en ældre mand nu.
Jeg er 56 snart. Jeg har ikke overskud til at cykeltræne og alt muligt så meget nu, fordi min økonomi har været ødelagt mange år. Jeg mangler cykeltøj og ny cykel og sådan. Det er stadig det gamle cykeltøj for 15 år siden, der ligger derude. Jeg tænkte, at jeg skulle have noget nyt. Jeg mangler nogle bluser og sådan noget. Men nu fik jeg købt sådan 2X large nede inde i Aldi. Sådan en Adidas halløj her. Jeg skulle så bare have 2-3 af dem, det fik jeg ikke. Nå, det var Adidas, der havde de her sports t-shirts til 99 kroner. Det er sådan nogle, jeg lige skal have fat i 4-5 stykker. Og cykelshorts har jeg sådan set. Det er sådan set kun dage, jeg mangler. Ja, så mangler jeg en langærmet, et eller andet noget langærmet, jeg kan cykle i. Og svedet er for koldt. Jeg kunne ikke lægge at sy rundt et t-shirt nu. Jeg skal også have en eller anden vindjakke, noget jeg kan cykle i og svede i også. En eller anden form for cykeljakke. Jeg kan ikke cykle sådan en sweet fleecejakke der. Det kan man altså ikke cykle og svede i sådan en her. Så. Men det er så fredag nu, og så vejer jeg mig på torsdag. Så jeg håber bare, at jeg taber mig en lille smule. Yes, videoen er blevet alt for lang igen. Skål. God fredag, god weekend. Men jeg skal lige tørre. Jeg har lige været i bad. Så jeg skal lige tørre og lufte lidt ud, så vil jeg... Jamen, halv times tid eller sådan noget, så vil jeg lige spise 2 skiver rugbrød med løvpostej. Og druagurk, og så har jeg det der frikadeller, kartofler og brun sauce har jeg til i aften her. Ligger der, det 2 dage siden, så det spiser jeg altså i aften. Og så må jeg tage 2 skiver rugbrød med løvpostej. Jeg glemte at tørre... Toastop, men lad os bare gøre det, fordi jeg skal også, mit diæt skal ikke udvikle sig til spiseforstyrrelse. Så jeg har skam lidt boller og brød. Jeg har bare lige glemt at tage det op. Lad os bare tage det der toast. 2 skiver toast op, men det skulle jeg egentlig først bruge i morgen. Men det kan vi fint holde sig til i morgen, jo. Nej, jeg skal ikke gå som i går. Jeg skal ikke gå... en hel dag, jeg kun spiste 2 tomater, så. Men nu vil jeg stoppe videoen.